Og godmorgen. Ja. Hej. Jeg kiggede ikke ind i kameraet. Jeg fuckede op igen. Tilgiv mig. I dag er det endnu en Ben spiser. Bortset fra, at det ikke er en Ben spiser, men en Ben drikker. Som man ser det. I dag, sidste gang, vi lavede en Ben drikker, som det hedder. Eller, det er endnu også en Ben spiser. Hold kæft, Ben. Du skal ikke komme for godt i gang. Der drak jeg en Angry Birds. Angry Bird, Tropic hed den. Ja, Tropic. Og den her gang, der har jeg fundet den, jeg ledte efter. Og der er mange flere derude, så jeg skal stadig ud på jagt, men det her var dem, jeg kunne finde. Den her fandt jeg også i Netto et andet sted. Jeg er heldig også. Og det er simpelthen den gule. Den efterspurgte gule Angry Bird. Jeg ved, der er en anden gul, så der er en sort, og så der er en gris, og så der er en eller anden dimmer, dimmer, dimmer. Men dem tror jeg kun, man kan få i Finland, så jeg skal på jagt efter dem også. Men det finder vi ud af. Men jeg skal vi smage Angry Birds Paradise. Dimmer, dimmer. Er den ikke sød? Jeg kan godt lide den. Den er rigtig sød. Synes I? Jeg synes, den er sød. Hvad mere? Godt. Ja, for at se mig drikke den, og se mig komme en reaktion, som jeg sikkert har at gøre. Den sidste smagte, Tropic smagte Fanta Exotic, så det kan være, den her den smager Paradise. Hvem ved? Paradise Hotel. What the fuck. Lad os komme i gang. Du skal nok. Sådan der. Så er den åben. Dufter lidt besynderligt. Igen sådan lidt fantagtigt, tror jeg. Den har en mærkelig smag. Lad os sige sådan. Kan ikke engang beskrive den her smag. Indtil videre kunne jeg bedst lide den røde. Den har en lidt mere syrlig smag, tror jeg. Ja, den er mere syrlig. Men den smager godt. Den røde er bare bedre. Det her er sådan gul. Motherfucker. Høh. Nå. Den får fin skala. En fin en. Jeg har købt den i Netto, så det kan I måske også. Jeg ved det ikke, hvis I vil prøve at smage den. Læg en kommentar med, hvad jeg skal smage næste gang. Og så prøver jeg at finde det. Eventuelt sin butik og sin produkter på det der dims, eller sin hjemmeside, hvor jeg kan købe det, eller find på et eller andet. Bare skriv et eller andet. Jeg elsker at læse jeres kommentarer. Hvis I har et eller andet at sige til den. Har I selv smagt den? Har I smagt nogle af de andre Angry Birds stemmer? Læg en kommentar. Et eller andet. Klik like, hvis I vil se flere af den slags videoer. Og bare i det hele taget, hvis I vil støtte mit arbejde. Støtte min hobby. Smid et like. Del en masse venner. Gør hvad I vil. Bortset fra, I må ikke danse nøgen rundt. Bad idea. Nå ja. Nej, men det var da til en anden video. Nej, det gør jeg ikke. Så har jeg talt jer, der er blevet med at skrive, så har jeg bemærket, at jeg er blevet udfordret af Rød Krøm og Føde Gamers til at lave den der ALS Ice Bucket Challenge. Og det skal jeg lige få taget mig sammen til at gøre, inden det bliver vinter, fordi når det er første vinter, så bliver det fucking koldt. Så jeg har set det, og jeg skal nok få det lavet på inden for en uges tid, tror jeg. Men ja, glæder jeg til at se mig få vand i hovedet. Jeg ved det ikke. Klik like, hvis jeg skal vil se det. Ej. Like, hunter. Nå. God morgen, få sgu dag, og håber vi ses en anden gang. Hej. Ja, så kommer lige der et øjeblik, hvor man gerne vil skrive den smukke også.